Oh, hej folkens! Oh, hej folkens! Velkommen til... Lucky! Nej, Lucky! Skyblock! Oh. Meget bedre! Eller, hvis du ikke prøver lige at lave den rigtig... Det her det er episode 1 af sæson 2! Ja, velkommen tilbage til... episode... Vi er allerede mega langt, og vi er tilbage til 0 igen. Vi er tilbage til 0. Og ved det værste er, det er ligesom om I elsker, når det går dårligt for mig også. I elsker, når det hele bare brænder på, og toilettet det bare springer i luften og sådan noget. Det gjorde det i hvert fald i sidste episode, så det er derfor, vi vendte tilbage i tiden, og nu starter vi med en sten igen. Ja, vi har opfundet en tidsmaskine, desværre kan vi kun vende tilbage hertil. Men heldigvis, så har vi en masse lucky blocks at starte med. Ja, lige præcis. Så ved I hvad? Vi skal have samlet ressourcer igen. Sørg for at bygge stedet stort. Jeg tror faktisk ikke engang, kun det useful stuff. Det var faktisk useful. Det var en anvil. Så der er masser af bones. Og en arrow. Det kan vi bruge til noget nu, jo vel? Ja, jeg har, så skal jeg have bonus. Hvad skal vi bruge det til? Ja. Kan du se? Har du nogle gode ben? Har du et kødben? Wuff, wuff. Okay. Du skal ikke kaste kødben ud over. Okay, men jeg synes, det er. Okay, du er allerede helt i gang. En guldbue! Den ser ikke særlig guld ud, gør den det? Jeg tror, du skal til at ramme mig sådan noget. Tysk, den har power level 3000. Men søde. Hvad skal vi bruge kødben til? Hvad skal vi bruge en bue til? Du skal ikke prøve at ramme mig, jeg så det godt! Din prut! Du prøver at ramme... Hvor er du mega flabbet? Jeg havde Lucky Blobs på mig! Værsgo. Vi har brug for Lucky Blobs til at overleve! Du sagde, den var dårlig. Hvad? Du sagde, den var dårlig. Det er en god bue. Det er en god... Det er gudbuen. Du dum buen. Ved du hvad? Du åbner! Det er min tur til at åbne en Lucky Blob, fordi vi har brug for noget til ligesom at udvide stedet her, fordi vi har ingenting! Jeg smider bare den her væk og lader som ingenting. Jeg har faktisk noget, vi kan udvide den med. Prøv så. Farvel. Det kan ikke stå. Det var farvel. Okay, jeg åbner den her så. I midt i det hele. Lige midt i det hele. Var det en god idé? Sæsk. Nå, okay, du one-shotter mig bare. Okay. Sådan der. Farvel, zombie-suner. Hvad skal vi bruge den til? Okay, nu skal vi bare se. Nu siger du. Hvad? Hvad er det? What? Så begyndte det at regne. Hey, gav, hvor meget jern gav den? Hvad? Hvor meget jern gav den? 4. Åh, det var den nok til en blå. Det er ikke sådan, det er ikke nok til at lave noget som helst andet en saks. Åh, så hopper vi på et andet godt i de her. Har du stadig nogle lucky blobs på? Ja, jeg har 3. Okay. Er jeg bare uheldig eller sådan noget? Svisk. Det gjorde jeg bare ikke. Hvorfor spiste du? Det gjorde jeg bare ikke, nu er jeg alt for hurtig! Jeg bliver virkelig parret ud nu! Very lucky text monster! Lol mini Treasaurus, wow! Farvel! Stakkels! Det går da ikke særlig godt med de her ting, vi får samlet! En fancy skål og en fancy økse! Så skal jeg kunne se en flyvende lucky block lige nu, jeg synes det virker lidt uhyggeligt. Det kunne være rart, hvis vi... nu har det rigtig kan hoppe højt! Det kunne måske være rart, hvis vi fik nogle matrølle, vi kunne udvide stedet med, i stedet for at få matrølle til at ødelægge monstre. Nej, det var nemlig rart, at det er virkelig hyggeligt, at jeg kan se dig. Hvad? Det er virkelig hyggeligt, at jeg ikke kan se dig. Du går bare rundt. Wee! Hvor er du henne? Wee! Nej! Du har været skubbet ud. Jeg kan jo ikke se dig, så jeg kan ikke gøre for det. Hey! Hey! Hvad? Hey, der er en kiste herinde. Nej, der er sølvfisk. Nej, den skubber ud! Nej! Så kommer dig! De har lært mig! Jeg har mistet min spawn point! No! Svisk, jeg ramte dig. Det var dig, der dræbte mig! Det er fordi, jeg ville skyde. Om hvad? Jeg dør, selvom jeg er på creative. Hvordan kan du dø? Nej, der er nogen færd! Oh my god, det er det dumt spil. Oh my god, vi er mega uheldige, hvad sker der? Skal lige op til vores sted, okay? Den her verden vil bare gerne se os dø eller sådan noget. Ja, det er virkelig bare det, den vil. Oh my god. Godt. Nej, jeg teleporterer til dig. Det er det bare Minecraft Expedition om igen.
Det er det finder virkelig. Finder et godt sted. Det vi gjorde det altid forkert, og folk blev altid så sure på os, hver gang det skete. Ja, lige præcis. Især når vi havde fundet en mega fed grotte, og så er der bare den der... godt. Ja, det starter allerede godt ud, det her. Sammy er allerede i gang med bare at falde hele tiden. Hjælp mig, søske. Så kunne du også hjælpe. Sådan der. Og så ikke bevæge dig. Okay. Så skal vi sætte på spawn point. Sådan der. Puha. Yay. Hvad er der herinde? Hvordan kommer man... Nå. Hey, søske. Det værste har alle de der sten ikke sølvfisk. Er det alle sammen? Jeg tror, de alle har... Det værste, vi kan bruge... Nej! Seriøst? Alt havde sølvfisk? Jeg sad lidt og tænkte, ej, hvor er det fint, vi har fået nye ressourcer til at udvide sådan noget. Jeg tror, det er 100% sølvfisk, ikke der. En lock-up-lock video game, nu skal du bare se. What? Hvad? Den ultimative chestplate! What? Hvad gør den? Kan du også se sådan, der er sådan nogle... Ja, der er masser af røde af de der stop signs. Jeg har, like, uendelig liv. Min livbar! What? Den er... Jeg ved ikke, hvor højt den går op til halvdelen i min skærm. Den fylder det hele! Jeg kan næsten ikke se noget. Hvad er det her for noget? Okay. Okay, vil du høre, hvad den gør? Hvad gør den? Den gør Protection 100, Fire Protection 100, Unbreaking 100, 750 ekstra liv. What? Hvad er det for nogle ting, du har fået? Altså, vi gerne skaffe os af med alle dem her. Men jeg ved ikke, hvorfor den laver alle de her partikler og sådan noget. Hvordan skal vi nogensinde skaffe os af med dem her? Hvordan skal jeg nogensinde overleve den her verden fyldt med selvfølgelig, der skubber mig ned? Altså, det er lidt nice, Tak, nej, okay. Nej, vi hjemtager! De kan også bare søge alle sammen. Nej, de går ind i blokkenes visk! Det er nemlig det, der er problemet! De går ind i vores eksisterende blokke! Dø, sølvfisk, dø! Oh, nej. Det mener du ikke! Hvad? Bliver du lige spawnet? Så dræb den. Nej! Jeg prøver at dræbe den, for de ligger æg! Nu dør jeg. Jeg tror, jeg fik alle væk. Jeg tror alle sammen er væk nu, søsk. Det værste er der ikke nogen af dem her, der er blevet til. De har et sølvfæstende spiste. Hey, vi har kisten endnu! Ja, kisten er... Hey, vi fik noget ud af det. Vi fik en kist. Selvom vi er døde 1000 gange, og selvom at den ødelaver os verden, så har vi en kiste. Det er en god okay, ting. Okay, det er godt. Og det ligner ikke, at det her, de er ikke blevet til sølvfæstskæg. Man kan nemlig se det ret nemt, fordi de bliver smadret super nemt. Ja, det bemærkede jeg også ret hurtigt. Godt, okay. Nice! Så, men vi har så mistet rigtig mange blokke, men... Hey! På den 2-7 måde, vi har faktisk nu en kiste. En så det er kiste. Altid noget. Altså, en kiste var faktisk noget, vi havde brug for, så det er ikke helt tosset. Det var noget, vi havde brug for. Og der er faktisk også lige noget, jeg har lyst til at nævne, fordi vi sad nemlig og livestreamede sammen med Kaja og Michael ind på Kajas kanal, altså din lille søster. Og der var der en, der faktisk nævnte noget rigtig spændende. Og det er netop det her med, at det faktisk virker til, at man kan forudbestille vores nye bog, der kommer ud. Fisk, det kan man jo ikke endnu med os jo. Nej, dumme. Nej, men det der med, at det snart er sådan, at man sådan snart kan forudbestille den agtigt. Ja, fordi, jeg ved ikke, om I har hørt det. Vi udgav jo en bog. Ja, Og den bog hedder jo Robin Samse Kærester Nørder. Det var sådan en fanbog. Det var sådan en bog om os. Det var den første bog, som kom ud i november, men der kommer en ny bog ud. Til april. Ja. Der kommer der en bog, der hedder Robin Samse og Rejsen til Jordens Indre. Lige præcis. Og det er en historie om... Okay, Tør jeg? Ja. Gud. Nej, det var guldæbler. Jeg fik ikke engang nogle guldæbler. Du er skamt. Men den hedder Robin Samse og Rejsen til Jordens Indre. Det er en bog, der er en historie, hvor vi er hovedpersonerne. Og alle tegningerne i bogen, de er tegnet af mig. Jeg har faktisk illustreret bogen. Jeg har tegnet alle motiverne. Og jeg håber, at I vil støtte os og læse bogen og nyde den. Fordi det er en virkelig, virkelig sød og cute fortælling. Jeg håber virkelig, I tager godt imod den. Vi synes i hvert fald, at den er blevet rigtig, rigtig fed, og vi glæder os så meget til at høre jeres reaktion på den. Det mere, hvis I kan lide vores Minecraft-eventyr, så vil jeg også godt kunne lide den, fordi den er også et eventyr. Den bog kommer selvfølgelig også inde på vores egen webshop. Den kommer
på et tidspunkt, der tager lige lidt tid, før den kommer, fordi vi skal jo lige nå at få den og sådan noget. Vi vil helst ikke sådan, at man forudbestiller den en måned før. Vi vil gerne sådan, så det lige er et par uger inden. Så om ikke så lang tid igen, vi skal nok nævne, hvornår man kan det, der kan vi gøre sådan, så at man kan forudbestille den nye bog inde på vores webshop. Og den er selvfølgelig med autograf, hvis man køber den for os, ikke? LOL! Hvad? Jeg håbede, Lucky Blob, your game mode has been updated! You're for creative! Den Lucky Blob, der gav mig creative! En Lucky Blob, der gav dig creative? Yeah, I'm not kidding! Weeeee! Nej, det er brønt! Ho ho, man var altså ikke snyde. Det var Lucky Blob, der fik mig til at snyde. Jamen, du snyde. Og hvor du flappede. Jeg var virkelig glad for det. Jeg fik ikke noget, min! Som en zombiesune, jamen det er fint. Jeg synes, der er mange zombiesuner i den her. Det er fint zombiesune. Du... Svisk! Du kunne ikke lide zombiesune. Så jeg gjorde der mange ting. Men den nye bog kommer til at kunne købes på vores webshop. Og selvfølgelig også i din lokale boghandler. Oh. Ja, fysisk i boghandler. Ja. Men det er først den 18. april. Så der er lidt tid til endnu, men vi vil lige hype lidt for det. Vi vil gerne hype lidt, men det er fordi, faktisk kan vi også snart sige, der kommer faktisk også en bog mere af samme serie. Oho. Senere hen igen. Yes. Ja, ja, ja. Der sker også ting lige for tiden. Det bliver rigtig spændende. Vi glæder os rigtig, rigtig meget. Yeah. Så jeg synes, du skal åbne den der regnbueblok. Jeg synes, du skal have lov til at åbne den. Hvad fik du? Hvad tager du skade af? What? What? Den her? Det var på... Oh. Glem det. Jeg elsker dens navn. Jeg kan, du bare siger, det er bare poison orb. Jeg kan lige, den hedder gift orb. Det var sikkert, du var sådan, åh, det er bare poison orb. Jeg har ikke tænkt over det. Du indser mig senere, hvad det egentlig er, du lige har samlet op. Det gider ikke. Nej, svisk! Det var en poison orb. Den er til at troll dine venner med. Hvad, du vil dræbe mig. Kan jeg ikke slå dig, hvad? Lad lige stand på creative mode. LOL. Så derfor ikke tog skade. Nice. Åh, oh, no survival mode. Jeg kunne godt lide den Lucky Blob, der ændrede min game mode. Hvor er det snyd? Det var mega sejt. Du ved godt, hvis man havde sådan en på en server, ikke? Så ville det bare ødelægge serveren. Er du stadig creative? Nej, nu er jeg ikke. Okay, godt. Åh, oh, nej. Få den væk, svisk. Få den væk enten. Du skal ikke få mig væk! Jamen, det er den nemmeste kommando. Vi skal ikke have en Ender Dragon ødelægger det hele nu. Men bare lige for at nævne det, man kan ikke pre-order den endnu, altså man kan ikke købe den endnu. Nej. Men det kommer, vi skal nok annoncere det til jer, hvornår det er, man kan gøre. Det er mig, der var lidt fjollet, kom til at sige det lidt for hurtigt. Det er fordi Sam er lidt ivrig, og det er ikke så underligt, fordi jeg er også lidt ivrig. Jeg glæder mig også rigtig meget til det. Især fordi I har støttet os så meget med den bog nummer 1. Faktisk er det også helt vildt at høre, at det er en af deres Gyldendals mest solgte børnebøger i 2018. Mega sejt, og det værste, den kom jo ud i november måned, det vil sige, at året næsten var slut på det tidspunkt. Ja, det er virkelig vildt, at I var så på køre med den. Ja, men det er så sejt, og selvfølgelig kan man stadig købe den ind på vores shop også. Lige, bortset fra, at vi lige nu faktisk er tomme. Åh, er det rigtigt? Men vi har flere på vej. Ja, vi har flere på vej. Så den har du selvfølgelig også mulighed for at kunne købe. Har du flere Lucky Blobs? Nej, fordi du... Nå, du skulle lige til at sige et eller andet. Det er den dyreste vej, vi nogensinde har bygget. The road to Lucky Blobs. Hvor mange har du fået? Nej! Nosisk! Nej! Jeg vil ikke samle den op. Hvor mange fik du? 15. Det er en god start. Hvad har du fået? Fik du en trolley? Hey, den kan du bygge med. Jeg kan tilføje den. Ej, min OCD-drøm er virkelig... jeg får helt kriller at se det der. Det er så forkert. Det passer meget fint. Det kunne være i midten. Sådan faktisk ser meget pæn ud. Ja, vi skal lige have byttet om på den diamantblok, der ligger her. Men den skulle ligge ned i. Nej, det er brudt! Du kunne til at gå ind i mig, mens du slog i luften. Hvor skulle du også slå i luften? Hvad er galt med dig? Hvad laver du dog? Jeg vil være svisk! Wow, det der var heldigt. Så blev det de reflekser der. By the way, vi har jo også vores show.
Jeg tror, du skal til at stille den spørgsmål. Der er, spørgsmål. Link, der er også et link til i bunden, hvis I gerne vil have billetter til vores show. Lige præcis, for vi kommer til 14 byer, så må ikke vi kommer til en by i nærheden af, hvor det er, du bor. Det faktisk det seje er faktisk, at vi har jo lavet rigtig mange livestreams her for tiden. Vi bliver rigtig glade for livestream. Vi er blevet rigtig, rigtig glade for livestream. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes bare, at jeg er så sød lige for tiden i livestream. Ja. Man er mega motiveret til at lave et livestream efterhånden. Det er sådan mega. Jeg er blevet rigtig, rigtig glad for... Nå, ikke smid den i! Nå, vi skal bruge den. Kan jeg stille den her, måske? Kan jeg stille den her? Så, jeg skal smide mig selv lige nu. Det kan du bare gøre. Okay. Ui. Nej! Det sker mig! Hvad? Er du sikker på, at du ikke er creative? Jeg er 100% sikker. Nu siger jeg, at jeg er meget heldig i dag. Nå, svisk! Du er så irriterende. Nu siger jeg, jeg er meget heldig. Din brød! Nej, ikke igen! Brock! De faldt ned. Søsk! Jeg har nogen. Jeg har to diamantblokke. Altså, vi kan bruge det. Søsk, jeg har mange. Hvor mange har du? Du får se. Det er nok den dyreste, mest. Mega fancy vej. Nej! Det gjorde du bare ikke! Det kom i hånden på mig. No! Okay. Den ødelægger så meget vejen. Ja, okay. Det var ikke noget, vi gik glip af. Okay, det var godt. Nej, jeg har en af de normale Lucky Blobs. Nej! Du er så dårlig til at bygge din brød. Undskyld! Det er okay. Skal jeg ikke også stille dig en spørgsmål? Har du i dag en spørgsmål? Hvad er den mest nede episode af Lucky Skyblock? Hvad? Har du ikke lidt bedre dag en spørgsmål end det? Nej. Ved I hvad? Jeg er din til at finde på et. Generelt ikke. Jeg synes, det har været rigtig dejligt også bare med vejret herude og sådan noget nu. Det er dejligt faktisk for godt vejr i dag, for en gang skyld. Ja, det synes jeg også. Det er sådan, man har virkelig savnet det. Og det fedeste følelse er bare at se i vejrudsigten, at der faktisk står plusgrader. Sådan, wow. Plusgrader, noget jeg ikke har set i rigtig lang tid. Skal du åbne den der, eller, ja. Eller skal du bare gå rundt med dig? Nu. Heroes chestplate og Heroes leggings. Svæsk! Så ondt mod mig. Jeg må aldrig få nogle ting fra dig. Du tog tingene til mig. Hvorfor er du sød? Nej! Nej, hvad? Nej, vi mistede det! Are you serious? Really? Vi mistede det, vi det var en kæmpe mængde af blokke. Vi kunne have brugt det. Jeg kan godt, at der er faktisk også nogle blokke her, man ikke kan smadre, fordi de er create, fordi de er de der blokeringsblokke. I see. Vi kunne have brugt det. Det der kunne vi have brugt det der. Måske skulle man have lavet den lidt længere inden, så det ikke var forsvundet. Den der blok der, jeg har et personligt had til den. Det er Minecraft, det er videospilblokken. Hvad er det for et spilsfisk? Det her spil. Min tastatur! Min tastatur gjorde jeg ikke. Det her spil. Det her. Du skal lige lave en exciting ting med. Det her spil. Og så dræber du bare dig selv. Nej, min tastatur. Jeg tror, min knap sad fast eller et eller andet. Godt, så svært at få et spil. Kom så. Det er Fortnite. Yes. Okay. Det er overlevelse. Hey, det er faktisk et svært. Der står et fake. Hey, der har ellers nogle seje ting. Hvad er den? Look. It's fake. Men den hedder bare Sharpness, Fire Spect, Unbreaking, Smite og Looting. Den skader 300 og 357. Tak. Well. Er jeg bare sådan blevet til sådan en forsøgskanin til de nye våben eller sådan noget? Hold da op, den virker godt. Den skader godt. Hvor blev vores kiste egentlig? Jeg tror vi mister vores kister. Jeg tror vi mister min brønden.
det er det der, man kan spise. Det er styrkekort. Styrkekort? LOL, det giver styrke, resistance, fire resistance og water breathing. Hvor meget styrke giver de? De giver det i 5 minutter. Så det er ikke helt tosset. Det er ikke nok OP. Det er mega OP, det er sådan, dem kan jeg godt. Det er jo monster OP. De smager så, også. Nå ja, bare sådan, like, du ved, basically udødelighed i et par minutter og sådan noget. De smager også af jordbær. Nej. Jeg har også lyst til at stille et dansk spørgsmål. Hvad? Jeg vil stille et dansk spørgsmål. Okay, hvad er dansk spørgsmål sidde? Fordi jeg har, nu har vi ligesom hørt om det der med hvad folks sådan yndlingsårstid er. Jeg synes, det kunne være sjovt at så sådan høre, hvad folks måske yndlingsugedag er, måske. Ugedag? Jamen, nå, jeg havde også altid, man havde også altid en yndlingsugedag, også bare fordi, med mig var det faktisk, jeg tror faktisk, det var onsdag eller sådan noget, jeg tror det var fordi, det var den dag, vi havde hjemmekundskab. Nå, okay, på den måde, ja. Fordi jeg ved, at de fleste vil nok svare sådan, har det lørdag, fordi det er weekend, har det fredag, fordi så er det starten på weekend, men der er faktisk også nogen, der godt kan lide mandag. Hvad? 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 Den angriber mig, hvad har jeg gjort den? Jeg har ikke engang gjort den noget! Jeg sidder bare og stiller den spørgsmål. Hvorfor er du så grusom over for mig i dag? Hvad? Hvad? Jeg kan godt lide, at den falder ud, og så teleporterer og dør. What? Sisk. Ja? det føles godt, wow, det her. Det der styrkekort er overpowered. Det føles godt at slå dig. Har du noget ting på dig? Styrkekortene, men de er sådan lidt lame. Ja. Det føles godt at slå dig ud for en gang skyld. Det kan jeg lide. Men ja, hvad er jeres yndlingsdag på? Hvad er jeres yndlingsdag på ugen sådan? Og også hvorfor sådan det mere har en aktivitet der, har en eller anden ting der sker den dag, eller har en god fag eller hvad et eller andet sådan. Hvad er jeres yndlingsdag på ugen? Det værste er, når man sådan er selvstændig YouTuber, så kan jeg faktisk ikke lide weekender. Ja, for der sker ingenting i weekenderne. Ja, nemlig. Og problemet med vores arbejdsdag, det er jo sådan, det foregår sådan meget hjemme og tit meget ud også. Og det sker i hverdagene. Og så i weekenderne, der sker der ingenting-agtigt. Der er det hele bare sådan... Ja. Fisk? Ja? Du prøvede at slå mig ihjel lige før, ikke? Ja. Wee! God, har du fået dit skov tilbage? Jeg har fået nogle andre, der er bedre. Det er Supernatural Boots. Protection og ja, bla bla bla, og Flight og Jump Boost. Du har fået din Wee sko! Ja, jeg har fået sådan nogle overpowered sko. Du har fået Wee sko, søske. Virkelig overpowered. Ej, hvor fint! Det er mega nice, du har fået dit sko tilbage igen. Og det er mere overpowered end før. Jeg synes allerede, de var OP i forvejen. Jeg ved ikke, om det er at lege med ilden og stille Lucky Bob her. Ej, det går nok. Okay. Hvad er det? Ingen idé. Du har godt set, når man holder dem, ikke? Hvad? What? De var mega store! Hvorfor er de så gigantiske? Jeg har ingen idé. Okay. Skal jeg prøve? Ja. Yes! En kiste! Nej, der er 5. Nej! Lucky Blobsy. Okay, du får lidt halvdelen. Man tak. Du så? Hvis der er en kiste? Ja, det er altid noget. Det har vi brug for. Kiste. Det kan vi måske skal lægge kisten over på den anden side, hvor vi ikke åbner Lucky Blobs. Sådan der. Det tænker jeg måske også er en god idé. Så kan jeg lægger lige de der ting i. Ja, yes, jeg stiller også lige mit brød der. Brød er meget vigtigt. Yes. LOL, vi fik en kiste mere end Unlucky Block. LOL, det værste. Wow, hold da op, mand. Heldet, det kører for os. Ja, lige nu kører heldet for os. Har jeg egentlig i Minecraft fortalt endnu om vores grill? Ja. Det er der med, vi fik den der grill. Jeg tror, jeg har fortalt om det. Hvad? What? Hvad? Hvad sker der med brødet? Har jeg lige du fundet... Du har brød i hovedet! Fisk? Ja? Har jeg fundet en bug, der duplicater ting? What? Du har brød i hovedet! Hvad? Du bliver ved med at komme brød over hvis jeg holder et stykke brød? Ja? Er det et specielt brød eller sådan noget? Nej, det var bare almindeligt brød! Okay. Jeg prøver lige at give dig en. Du kan prøve at give mig et. Hvad? Det er et brød, der duplicater! What? What? Er det meningen, eller er det en fejl? Jeg tror ikke, det er meningen. Eller, jeg tror, det er meningen. What? Er vi blevet brødmennesker nu? Det er et brød, der permanent fordobler sig selv. Med andre ord, man bliver aldrig sulten, man bliver aldrig... Der er ingen hungersnød. Søsk, brødception. Det her, det er brødception. Ej, lad være. Ikke ham med Lucky Villageren igen. Gå med dig. Vil han have brød? Nej! For vi har masser af brød. Nej! Vil han også have brød?
det her for nogle brød? Det værste, hvad skal jeg gøre? Den bliver ved. Du kan bare smide den væk. Men jeg kan godt lide brød. Nej, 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 nej. Søs, hjælp mig, hjælp mig. Søs, det mener du ikke. Det er løgn. Det mener du ikke, at du har spawnet. Så skal vi skære mig. Jeg vil ikke miste den her verden. Igen. Jeg vil ikke miste. Det er løgn. Sådan der. De er væk. Ja, de er væk nu. Åh, godt. Så ham her. Han skal dø, for han er dum. Han er ikke gjort det. Han lå det ske. Ej, jeg kan godt lide det med brød. Bare fordoblet sig selv på den måde. Det ser mega underligt ud. Svæs! Du så ond mod mig. Det er en god en. Den hedder To Throw at Friends Potion. Nej, nej! Ikke igen! Hey, de hopper meget ud. Oh, de one-shot os. Oh. Kan vi få dem væk rigtig hurtigt? De skubber helt vildt. Vi er så uheldige. Gå med jer! Vi er så uheldige. Hvad sker der? Hvor er vores helvede, Assis? Har du... Jeg har ikke noget på mig. Fordoblet brød stadigvæk. Okay, det brød her. Der er et eller andet helt galt med det. Det er mega nice. Vi kan da godt bruge det brød. Jeg tømmer lige lidt af det. Nej, alle kan bruge lidt brød. Vi har brug for lidt fiber. Har du også brug for lidt fiber, Sisko? Jo, men måske ikke så meget fiber. Nå. Hvem tror du, jeg er ollerboller? Men i hvert fald, du sagde, du godt kunne lide onsdag, da du var lille. Nej, jeg tror, fordi det var den dag, der var mit yndlingsfag. Jeg kunne godt lide hjemkundskab, altså madlavning, som nok hedder nu til dag. Jeg tror, madkundskab hedder det nu. Dengang vi var små, der hed det hjemkundskab. Ja. Meget det var fordi faktisk dengang handlede det faktisk også om andre ting. Der skulle man faktisk også lære ting, som f.eks. At vaske tøj i en vaskemaskine og sådan noget. Men det burde faktisk hedde madkundskab, dengang vi også gik i skole. Fordi det var basically ja, mad, vi havde. Det lærte man slet ikke op os. Det var kun mad. Og jeg elskede det, fordi der var ingen andre, der lavede. Jeg var den eneste, der rigtig lavede maden i min gruppe. Og ja, det lyder nederen, jeg var den eneste, der rigtig lavede noget. Men jeg elskede at lave mad, så for mig var det bare så, ja, yeah, og jeg kan få lov til, at de lader være med at blande sig i det. Nå, hvad? Det så kunne jeg meget til bare sige, jamen, så kunne jeg meget til for dem til at hjælpe mig med at hente ting og sådan noget. Kom der mange ting? Emeralder. Der er også nogle overpåsede. Skal vi ikke få fat i dem? Det tvivler lidt på, vi kan. Vi kunne slå nogle emeraldblok ud af det. Det er mere det, jeg tænkte på. Ja, netop. Vi har bare ikke nogen. Er det det? No. Det er løgn! Hvorfor skal det ske nu? Jeg tænkte bare, jeg smadrede den bare lige. Hvad er det værste, der kan ske? Så det er meget godt, at vi er ved at nå dagens slutning for dagens episode, fordi vi skal snart sige bye-bye. Altså, se det på den lyse side. Har du set, at vi alligevel har opnået en del i den her episode, som vi har udvidet stedet? Vi har i hvert fald fået opnået en del. Det er rigtig dejligt. Ja. Og det er rigtig dejligt også, at I har været så meget gode til at være på vores livestream, sådan sagt. Det er vi rigtig glade for. Vi håber også, at vi kan lave lidt mere livestreaming. Især måske i påskeferien eller sådan noget, for jeg synes, det er så hyggeligt. Ja, lige præcis. Vi er mega motiveret til at lave flere livesquiz. Det er altså fedt. Og ved du, hvad der er så fedt, da jeg åbner den her? Tja, altså det, man kan vel sige, at den er lidt slimet, så jeg ved ikke, om den er... Er det fedt? Wow, det ligner det ligner det slim, jeg havde, da jeg var syg lige før for et par dage siden. Klammer. Hey, Vigan! Hvad? Hvad var det? Hvor? Okay. Jeg åbnede bare en Lucky Blob. Er der noget heroppe på? Hvad giver det mening for... Den satte en masse bacons, og så bagefter så... Nej. Der var ingen... Okay, guys. Jeg bliver lige nødt til at fortælle jer en lille anekdote. En lille historie om mig og Sami, vi lavede. Lige inden vi stopper for i dag. Vores aftensmad for 2 dage siden. Vi havde gået, og... var det ikke, fordi vi havde livestream, eller hvad var det? Jo, når vi snakkede bare på Discord. Ja, vi havde siddet og snakket på Discord hele dagen og sådan noget. Og så bagefter, så skulle vi lave vores aftensmad, og det skulle være kartoffelporresuppe. Så vi har gået og skæret alle grøntsagerne ud, og alle kartoflerne, og så har vi sat dem til at koge, og så sad vi og snakkede videre på Discord. Så glemte vi den. Og det resulterede i, at det blev at tingene blev overkogt. Og det værste ved det hele var, du brændte på os! Ja, det var virkelig sjovt! Og vi prøvede at redde det, og vi kunne faktisk godt redde det, så det ikke smagte brændt, Til gengæld, det var kogt så meget, så det smagte slet ikke godt længere. Ja,
Åh, du er mega ærgerlig. Det var mega kedeligt. Det var ligesom at sidde og spise, sådan du ved. Hvis jeg prøver at spise æggeplomme, det var ligesom det. Så så man mega dårligt, så vi bestilte pizza. Det var mega nedtur. Altså ikke, at det var nedtur at bestille pizza, men det var der. Nu har man ligesom rettet med, at man skulle spise sådan en lækker kartoffelporsesuppe. Ja, så det var pizza. Så får man bare smat i stedet. Ja, det var mega surt. Men i det mindste har vi lavet anden succes her i dag. Vi har lavet i dag og i går, der har vi prøvet at lave hjemmelavet ramen. Ja, og hvis I ikke ved, hvad ramen er, det er basically, forestil jer de der instant nudler. Bare med en masse pynt og topping og en masse lækre ting ovenpå det, så går du. Man kan søge efter det på Google, det er, hvis jeg så lækker det ud. Basically, luksusnudelsuppe. Og ved du hvad, det valgte vi bagefter at prøve at lave selv, fordi vi kunne rigtig godt lide at spise ramen over i Japan. Der synes, det var rigtig lækkert med ramen. Det var mega godt. Det er mega dejligt, at du kunne gå rundt og samle lidt. Hvad er det der egentlig for noget, det der? Jamen, jeg har fået sådan en emerald mace. Nej! Hvad? Det her ikke. Det her bliver det sidste, vi gør i den her episode. Jamen, jeg har faktisk fundet en virkelig, virkelig sådan god ting, der så kan smadre alt. Det er godt. Det er mega nice, så vi kan faktisk udvide stedet mere. Det her. Oh. Ticket to Destiny. Åh, jeg tør ikke. Jeg har så godt våben lige nu, søske. A wishing well? Maybe you should throw in your ticket to Destiny. Tør du? Det er billetten til ens, hvad kan man sige, skæbne. Er vi klar? Vi skal til at sige bye bye, og by the way, vores ramen blev fantastisk, og vi lavede faktisk dem helt selv. Og vi overvejede næsten at lave en køkkenspecial. Man kan faktisk sætte billederne ind på vores Instagram, hvis I følger os ind på vores Instagram. Linket ned i beskrivelsen. Vi lavede dem i hvert fald helt selv. Og ved du hvad? Er du klar til at sige rigtig mange tak for smed? Hvor vi ser, hvor vores skæbne er. Ja. Må jeg ikke lige smide den, min gode våben først? Eller? Okay, jeg okay, er klar? Vi vil sige rigtig mange tak for smed. Og ja, bye bye! Bye. Siske, kunne du ikke holde dig på toilettet? Det må jeg sige, det er godt nok den mest fæsende bombe, vi nogensinde har oplevet. Jeg regnede med, at vi skulle dø eller et eller andet. Jeg troede, jeg skulle dø! Og så sad vi bare sådan et lille... Det lyder mere som sådan en lille eksplosion på toilettet. Men vi vil i hvert fald sige rigtig mange tak for det, vej så med. Og ja, bye bye!